og pynt. Hvem fanden gider have en ølflaske liggende i vindueskarmen? Uanset hvor mange dele den er i. Hej, mit navn er Jens. Jeg skal prøve at se, om jeg kan skære sådan en flaske her på langs. Jeg har noget modstandstråd, noget kantaltråd. Jeg blandt andet brugt det i den video heroppe, hvor jeg laver fyrværkeristarter. Planen er lidt at lægge tråden rundt om, og så sætte noget strøm til. Så bliver den rødglødende, så skulle den gerne skære flasken på langs. Nu gør vi det her på en bark, for hvis den skulle springe, så gider jeg ikke samle alle glaskår op. Jeg har købt det her tråd på nettet, det var ikke ret dyrt. Jeg lægger et link i beskrivelsen. Jeg skruer ned her. Den er virkelig varm. Prøv at se. Prøv nummer to. Det er det, vi kan se. Jeg tænker, at vi prøver med ølflasken. Det er nok bedre. Så tænker jeg også, at den skal nok gøres lidt bedre fast. Så har jeg klippet kronmuffen, så dets plastik ikke smelter væk. Ej, jeg tror sgu, vi ligger den ned. Og så tror jeg bare, vi skal fyre noget volt på. 30 volt på. Sådan der. Så fylder vi noget volt på her, så bliver den altså rød. Ja, den sprang i hvert fald. Puff, sagde det. Det er jeg meget spændt på, det her. Ja, man kan se, at den er flæk efter tråden. Tråden har måske også givet sig lidt. Problemet er, at tråden den har flyttet sig lidt. Den har ikke været låst godt nok. Den har kunnet flytte sig lidt. Den flytter sig også lidt, når den bliver varmet op. Så udvider den sig. Så det skal virkelig låses godt fast. Men princippet er det der. Jeg tror, vi tager et forsøg mere på den her. Nå. Ja, men nu har jeg jo sat en pære ind i også og limet den. Så det der en lampe eller en slags, det der er meget yndigt. Problemet er bare, at jeg har lidt ligesom også lavet den anden her, og nu pæren sprunget. Da jeg skulle ikke den op, så sprang pæren. Jeg kan ikke se det store formål med at dele en flaske på langs. Jeg havde løst det her bedre ved at skære den med den anden glasskære, jeg lavede, hvor jeg skærer rundt her. Det er uhyre svært at lave et præcist snit. Man skal virkelig have noget præcisionsværktøj. Så nej, jeg synes ikke, det er umandværdigt at kaste med. Det er simpelthen for svært at skære den præcist. Den tråd, jeg har brugt, den giver sig, når man varmer den op, så den skærer sådan et underligt snit. Og et eller andet sted, så kan jeg ikke se, hvad formål man skulle bruge den til. Som askebær og sådan noget, det er ikke særlig velegnet. Og pynt, hvem fanden gider have en ølflaske liggende i vindueskarmen? Uanset hvor mange dele den er i. For mere indhold ligesom det her, så kan du overveje at abonnere på min kanal. Og smid gerne et like. Men tak fordi I så med.